Jeg vil lige fortælle om vores 5-paks tilbud. Og der har vi en til curls, altså til krøller, en Repair shampoo, som er ret fugtgivende, og en kur til, fordi der vil jeg vælge at bruge kuren i stedet for en condition, fordi den kan begge dele, så man kan både bruge den som balsam og som kur. Og en curlscreen, som man kommer i efter man har vasket sit hår, så bruger man curlscreenen, som er fantastisk. Og så har jeg en Repair serum, som er en serum, som du både kan kramme op med, og du kan bruge den i det tørre. Den er virkelig god. Det man skal huske med den er, at pumpesystemet tager lidt tid første gang, man skal i gang med den, men husk, at der er ikke noget galt. Så har jeg Moisturize med, og der er også faktor i, så den er jo rigtig god, den tid vi går i møde. Men det den er specielt god til, fordi den er meget fugtgivende, det er at tage kramme krøllerne op næste dag. Så man ikke putter det under vandhanen, men simpelthen bruger den her til at fugte ned med.